ser Mads eller om igen. Søren har fat i sikkerhedsselen på sin højre dør. Hvad vi end skal sige. Han prøver som livline. Og den fuldfiske knæle Mads Sørensen kæmper som desperat. De smiler trods alt til hinanden. Der bliver sagt fra pitten, at den bil, som ikke kan starte nu, måske ikke komme ind mere. Så jeg håber, de to driver kan høre, hvad det bliver sagt. Så kører I til det, vi kalder i gåshøjde, det lyder grusomt, men I kører til død. I kører til, I er færdige. I er vedtaget. I er vedtaget. I kører til, I er færdige. Fik vi sagt det så tidligt? Nej. Hele Mads, Sørensen, han er ikke så lille.